for os om at gøre, der er det jo helt sikkert dieselforbruget, der har det helt store, hvor det er fabrikken, det er dem, der har brug for den gode kvalitet. Vi kan mærke især de der aftener, vi snitter ved halm, og når halm der ikke er stråmoden, at det er der er noget mere power. Jeg vil helt sikkert vælge en klasse igen. Komforten er perfekt, fordi du sidder højt, du har udsyn over det hele. Førhåndtaget, som vi er rigtig glade for. Brugervenligheden i skærmen. Trækkraft er vi enormt glade for. Og sidst men ikke mindst, så er det prisen, som man får et godt produkt for pengene.